Får jeg liv. Jeg har en regnorm. Okay, jeg sover. Okay, jeg har det varmt. Kom der. Kom op. Det er jo rummet, det kan jeg ikke finde ud af. Det kan jeg bare ikke på sådan noget hårdt grund her. Det kan jeg ikke prøve. Må jeg gøre noget i sofaen? Ej, må jeg gøre noget for dig? Okay, er I klar, jeg gør det? Det var det ikke over. Det var næsten. Jeg kan godt. Det er hårdt grund. Test nummer 6. Det er varmt nu. Ja, det er skønt. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Men det er mig, det. Okay. Har I på det næste indlæg? Ja. Det har jeg ikke. Det er ikke god. Hvor er det så? Styr. Kom til mig, styr. Ja, styr. Nu skal du. Cecilie. Cecilie, du skal lave mavgas til den her sang, okay? Jeg er med. Okay, skal vi lige hen. Er I klar? Hvad er musikken? Mit øje. Ja, den der. Kan det ikke være? Er det ikke fast, er det den der? Okay, skal vi se. Vi er klar. Okay, Mike Jackson. Ja. Stop her sådan. Vi skal bare gøre sådan her. Okay. Sting. It's no sweet but time. Nice sweet sweat on my shoe. Ej, Sofie. Ej, tag min kasse, står ved at danse. Men jeg synger. Jeg har virkelig varmt her. Jeg tror mig ikke, det er den sang. Ja. Maja. Ja. Og det går helt amok til den her sang. Okay. Er I klar? Jeg skal kigge på det. Ja, det er fint. Det er en bagudslag. Find den anden. Ej, kan du ikke huske, at der er rigtig dårligt der? Nå, ja. Hallo, vi laver en musikvideo. Skal jeg sidde nu? Sweet but time. Nice sweet sweat on my shoe. Ej, Sofie. Ej, tag min kasse, står ved at danse. Men jeg synger. Jeg har virkelig varmt her. Jeg tror mig ikke, det er den her sang. Ja. Maja. Ja. Og det går helt amok til den her sang. Okay. Er I klar? Jeg skal kigge på det. Ja, det er fint. Det er en bagudslag. Find den anden.
Kan du ikke huske, at der er rigtig dårligt der? Nå, ja! Hallo, vi laver en musikvideo. Skal jeg sidde nu? Skal jeg tage musik? Hvad for sang? Skal vi hjemme? Det var toppe. Ja, den er først vil prøve den der. Nej. Hallo, jeg har en god sang. Må jeg tage? Jeg kommer ikke rigtig ud. 100 år senere. Jeg føler sådan noget sjovt. Okay, vi skal. Vai ficar louca, louquinha dentro da roupa. Quando eu te pegar, vou fazer diferente. Tenho certeza vai virar a sua mente. A bebida tá subindo, a cabeça enlouquecendo. O clima tá esquentando e só vai dar eu e você. Pra gente então fazer assim, ó. Bara, bara, bara. Bere, bere, bere. Bara, bara, bara. Bere, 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 bere. Bara, bara, bara. Bere, bere, bere. É Alex Ferrari fazendo bara, bere. E quando eu te pegar, você vai ficar louca. Vai ficar louca, louquinha dentro da roupa. Quando eu te pegar, vou fazer diferente. Tenho certeza vai virar a sua mente. A bebida tá subindo, a cabeça enlouquecendo. O clima tá esquentando e só vai dar eu e você. Pra gente então fazer assim, ó. Bara, bara, bara. Bere, bere, bere. Bara, bara, bara. Bere, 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 bere. Bara, bara, bara. Bere, bere, bere. É Alex Ferrari fazendo bara, bere. Isso é Alex Ferrari. E agora eu quero ver todo mundo cantando comigo mais ou menos assim. Bara, bara, bara. Bara, bara, bara. Só vocês, vai. Bara, bara, bara. Bara, bara, bara. Assim, ó. Bara, bara, bara. Bere, bere, bere. Bara, bara, bara. Bere, bere. Det var med. You shut it out, but I can't hear a word you say. I'm talking loud, not saying much. I'm criticized, how but it's weak to say. Shoot me down, but I get up. I'm bulletproof, nothing to lose. Far away, ricochet. You take your aim. Far away. You shoot me down, but I won't fall. I am titanium. You shoot me down, but I won't fall. I am titanium. Coming down, but it's you who have further to fall. Velkommen til de unge mødre. I dag skal det handle om familien Eriksen. Der er Felix, Karl, Oliver, Jonas, Peter, Ludvig, Hans, Oskar, Eriksen. Og så har vi Lis Eriksen, hun er 13 år. De venter deres første barn sammen. Ja, det
det er vores første barn. Glæder os helt vildt, du. Og ja, jeg valgte at beholde det. Fordi at det er jo gammel nok til. Jeg er 13. Det er lige det, jeg mener. Jeg er kommet over tiden. Over tiden. 3 dage. Fandme stor baby. Det gør altså lidt ondt. Det gør det. Okay. Kom, mand. Mit vand er gået. Ej, for helvede, mand. Kunne godt sagt nu før, ikke? Og kraftigt med vand over det hele. Fy for helvede, hvor er du ulækker. Ja, hallo, mand. Min kone. Ja, for helvede så. Nej, jeg har ikke tid til alt det pis. Min kone skal for helvede føde. Hvorfor? Kom her. Hvor? Godt, jeg har taget på, mand. Ja, da. Rolig nu, rolig. Træk vejret. Ind og ud. Ind og ud. Jeg kan se den. Pres. Hold kæft, mand. Du har fået en kæmpe big black, men kom nu. Kom nu. Du har fået en nærbold. Kom nu. Tillykke. Tillykke. Du har fået en lille blondie. Ja. Bare den ikke er lige så blondie som dig. Du har fået en baby. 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 Hvad så din? Bare du bliver lige så blondie som din mor selv, hva'? Det er godt, mis. Og det var så afsnittet for i dag. Vi ses igen næste uge. Det er i gang nu. Ja, vi skal i gang. You gotta bump up to the moon mile away. Arriente, suave. Yeah, we gotta bump to the top. Det her, det var sofa. Innovation. Det er sgu lidt komisk, det her. Man kan sige det. Det kan baby. Bude der. Du skal også have brillerne på, ikke? Så det Jeg har lov til at var se det. Så bare tage brillerne. Kom så. Babyen. Ja. Så har du bukser på, det er helt normalt. Make it last forever. Come back. Det fik du ikke med. Nej. Godt så. Far away, far away. Ikke når jeg føder, mand. Nej, det Hun giver fuck. Bamsen har en diller. fucking godt, mand. Det er ret en dårlig historie. Er du på verden, Bamsen? Ej, mand. Det var godt. Og så kom på. Kan ikke rykke lidt længere derovre? Så vi skal rykke længere. Nej, så kom der et stort bamse, Bjørn. Derovre. Den har en pas. Ryk længere derovre! Det er sjovere at tage de der jokes der. Gille. Tschüss. Bye. Hej. Au revoir. Ja. Have a nice day.